Her har vi en ældre bærbar, 4-5 år gammel. Prøv at kigge på uret i højre side, hvor lang tid det varer, inden computeren kommer i gang. Vi speeder lige processen lidt op, så det ikke bliver alt for kedeligt at se på. Nu så du et eksempel på, hvordan computeren kører, når den er 3-4 år gammel og har en traditionel disk. Nu skifter vi harddisken i computeren ud med en SSD-disk, og så skal du bare se, hvordan hastigheden bliver forøget. ...15-16 sekunder, det var hvad det tog i anden ombæring for computeren at starte op, i modsætning til 1,5 minut i første forsøg. Så hurtigt kan din lidt ældre bærbar også blive, hvis du får den opgraderet med en SSD-harddisk. Kom ind i butikken og lad os give dig et tilbud på opgraderingen, eller kig på vores hjemmeside, hvor du kan se priser på flere forskellige løsninger. Velkommen hos Højdata.